du er væk fra bordet. Var det så? Ja, det var det sådan set. Jeg blev løbet nogle meter. Jeg havde ondt af dem, der kom ind, mand. Velkommen til pressekonferencen. Med os har vi landstræner Kasper Hjulmand og star of the match, Thomas Delaney. Kasper, vil du sige lidt indledningsvis, før vi åbner for spørgsmål? Ja, først og fremmest stor kredit til Tjekkiet. Jeg synes, vi åbner kampen rigtig, rigtig godt og finder ind i de løsninger, som vi havde arbejdet på og som vi har set. De gør det rigtig, rigtig svært for os og starter anden halvleg rigtig, rigtig stærkt. Og starter egentlig med, at Kasper har en redning, og så presser de videre og får scoret det her 2-1-mål, og så gør de livet rigtig, rigtig svært for os derfra. De investerer så meget i kampen, og jeg synes, Tjekkiet har stor ære af den her kamp. Det var en meget tæt kamp. Det blev jo lige så tæt, som vi havde ventet og som vi havde frygtet. Ja, anden halvleg går jo med, at jeg synes, der er meget plads at spille i stadigvæk, men vi har ikke ligesom overskud til at få lange nok passager på bolden, så vi håber på, at det her 3-1-mål, som kan lukke tingene, kommer, og vi har chancer til det, og man hænger i, og så må jeg bare sige kredit til spillerne, at de, altså alt blev givet derude, der blev hættet væk. Kasper står godt, Simon får et hoved ind, Jannik får et hoved ind. Alle gør, hvad de kan for at få lukket ned for alle de her mange indlæg, som Tjekkiet kommer med. De fik os virkelig til at arbejde helt ud, men sådan vinder man også kampe en gang imellem. Nu har vi vundet kampe sådan rimelig komfortabelt, og 4-0 og 4-1, og til sidst, hvor man sådan står derude, og tingene er på plads her, der skulle der kæmpes til sidste sekunder. Det er der også noget i. Det er der altså også en måde at vinde fodboldkampe på, som virkelig kan bruges til noget. Så jeg er super, super stolt over at være i en EM-semifinale med det her fodboldhold, som er et helt fantastisk hold, og kæmpe stor tak endnu en gang til den opbakning og de vinger, som befolkningen har givet os, fordi det er der, det startede, at vi mærkede den opbakning og gav os vinger, og nu er vi simpelthen så glade for, at vi kunne give noget tilbage til alle de danskere, som har fulgt med derhjemme, og som jeg ved, at jeg tror, der er gået rimelig meget amok i aften rundt omkring hele landet, og stolt og glad og for at kunne give noget tilbage, og tak for opbakning, og kæmpe kredit til holdet, den måde, der bliver arbejdet på. Tusind tak, Kasper. Vi åbner for spørgsmål. Tryk på den grønne hånd, og så skal jeg nok forsøge at komme igennem her. Det første spørgsmål, first question is from AFP. Emmanuel? This is Emmanuel Baranguet for Agence France Presse. It's a question for the coach. Do you feel that after the dramatic incident with Christian Eriksen, a lot of hearts of football beats for Denmark in the whole world, in Europe? You're kind of favorite underdogs, if I can put it in these words. Do you use it as a motivation, as a coach? Do you tell it to your player? Do you feel it? Yeah, I definitely feel it. I think the whole world of football understood that second and the days after the fundamental things in life and in football, the fundamental values of football came through right at that second, at that moment, those days. There's so many other agendas in football, but I think we all remember why we started to play football, what values football is based on, and we had a reminder of this. I'm still thinking about Christian every single day. He should have been here. We are happy that he survived, but we carry him all the way to this match and all the way to Wembley. I think about him all the time, but I think we all understood in football Europe, maybe in the football world, what football is basically. The values and principles of football came through, and I think maybe we're a symbol of it. I couldn't be more happy than that, because I think the team showed it without being told that this is the way you should act, this is the way we should do things. So it was just unbelievable to see this team, how the reaction was, how much compassion and love they gave each other, but also the Danish population. And and we are just happy and proud that we can maybe just remind ourselves why we play football and what football can do in the world. Thank you, Emmanuel.
We have a question. Vi har et spørgsmål fra Steffen Grunemann fra BT. Værsgo, Steffen. Ja, tak. Hej. Der var mange fede detaljer i den her kamp, blandt andet Delaney's scoring, men altså, jeg mindst ikke har set et mere sexet indlæg, end det Joachim Mæhle han laver til 2-0-målet. Hvordan oplever I den, lige den detalje, og prøv at sætte nogle ord på det der 2-0-moment, sådan, hvordan oplevede I det? Jeg var henne efter kampen og spørge Mæhle, om det virkelig var med ydersiden, for jeg var ikke helt sikker, han er en dejlig spiller, altså, hold kæft, han kan spille bold, og igen i dag viser han det. Og Dolberg er på pletten. Der er momenter i vores spil, hvor vi er virkelig, virkelig dygtige. Også i dag, selvom det ikke er vores bedste kamp. Og det er helt klart et af dem. Lidt pænere mål end mit, men de tæller alle sammen. Kasper, vil du supplere? Jamen altså, han gør jo det der over for Sofal, som er en af deres bedste spillere. Fantastisk er Jannik også bare lige at vente lidt, så vidt jeg husker det. Jannik lige holder den lidt, og så laver han knækket, og bliver spillet i dybden og får sat Sofal. Og så den der måde bare chat bolden ind med ydersiden, det er jo bare så skønt at se. Altså, det er, så tror jeg, alt snak om, at man skal være venstrebenet helt vildt for at spille der, det forstår mig. Så han gjorde det godt, ligesom mange andre for holdet gjorde det godt i dag. Tak, Steffen. Næste spørgsmål fra Mads Glenn Velas fra Ekstrabladet. Mads, værsgo. Kasper, nu i semifinalen sidder du med en følelse af, at I nu kan gå hele vejen. Og I laver mærke til udefra, at du i pausen tog din trøje på. Så lidt overtroisk må du være. Nu vandt I igen med den trøje på. Ja, det gik af helvede derfra, så nej. Nej, det var faktisk ikke derfor. Det var fordi, jeg kom ind i pausen, så sagde spillerne, at de troede nogle gange, at jeg var en spiller. Jeg havde slet ikke tænkt over, at jeg stod i hvidt, og vi spillede i hvidt. Og der var nogen, der tog fejl af, at der en gang imellem troede, at det var Mæhle. Så det var simpelthen for, at spilleren kunne se forskel på mig og de andre. Det gik jo meget godt, og jeg gør altid, hvad jeg kan for at bryde de der mønstre. Hvis jeg fanger mig selv i at starte med at blive noget overtro, så prøver jeg at gøre, hvad jeg kan for at skære det over, fordi det er noget pjat. Men trøjen var med, og vi vinder igen, så det kan godt være, at den også skal med til Wembley, på trods af, at jeg gerne vil gøre mig fri af sådan nogle overtroiske ting. Men må ikke den kommer med på bænken. Tak til Mads. Vi tager et spørgsmål fra Mikkel Lundby fra Ritzau. Mikkel, værsgo. Tillykke med sejren. Thomas, du får lov til at være helt fri ved det her første mål. Kan du huske, når du sidst er blevet dækket så sløset op, og var det noget, I havde snakket om på forhånd, at der kunne være plads i det område mod tjekkerne? Vi har arbejdet rigtig meget på vores dødbolde. Vi har en træner, der gennemgår det med os stort set hver træning. Og vi havde godt snakket om, at det var på tide, vi scorede nu. Og det var ikke planen, det var mig, der skulle hætte til den bold. Så godt kan man jo forberede sig. Men dejligt endelig, at vi gør det. Også mod en modstander, som har vist sig gode på dødbold. At vi så kan bringe det i spil. Fordi man skal ikke tage fejl af, at de her kampe vil være tætte. Det vil den næste også, højst sandsynligt. Og score på en dødbold, det er dejligt. Det giver noget rum. Så endelig. Hvem vil skulle have hættet til bolden? Ja, det behøver jeg ikke vide, men det var ikke nødvendigvis min rolle, så skal jeg bare ikke sige for meget, men det var dejligt. Tak, Mikkel. Næste spørgsmål fra Patrick fra TV2. Værsgo, Patrick. Tak. Tillykke med sejren. Thomas, spørgsmål til dig. I skal til Wembley, Spanien, Italien, Danmark, potentielt England. Eller Ukraine. Hvordan lyder det at være en del af det selskab? Og jeg kan se på de sociale medier, at du allerede synger, at den er helt sikker. Ja, Danmark vinder EM inde på Instagram. Hvad tænker du om vores chancer nu? Ja, man skal jo passe på, hvad man siger, kan jeg høre. Vi satte os et mål, holdet og Kasper i spidsen, om vi vil tilbage til Wembley. Og her står vi, og hold kæft, en rejse, det har været. Og hvem vi møder, det er for os ligegyldigt, men vi er pisse stolte af at være noget hertil. Altså, som vi jo har nævnt så mange gange, er min generation i hvert fald vokset op med legenderne fra 86 og 92, og ikke at vi er der, men det er dejligt, den glæde, det lader til, vi skaber derhjemme, det betyder rigtig meget for os, og en kæmpe drivkraft for hvor vi er lige nu.
Tak, Patrick. Næste spørgsmål fra Søren Lisner fra Politiken. Søren, værsgo. Tak. Jeg har simpelthen smidt mine høretelefoner væk i kampens afslutning. Jeg håber, det går. Hvad siger I til de 1.500 danskere, der tager hele vejen til Baku, og hvad tænker I om, at de ikke får samme mulighed på Wembley, som tingene står nu? Ja, først og fremmest igen, kæmpe stor taknemmelighed. Langt, langt de fleste af de her vanvittige fans, de bookede jo billetten til Baku med den tro og med den overbevisning, at de skulle hjem i karantæne bagefter, og der var bare, de skulle bare afsted, og vi ved jo, at der ville have fulgt tusindvis af folk med herude, hvis det havde været muligt, og så det var fantastisk endnu en gang at komme ind, selvom det ikke var så mange som i Amsterdam, men vi ved, hvor meget det har betydet, og hvor meget de har gjort for at komme helt herud og støtte os, og de var tydelige igennem hele kampen, og det var igen som om, at det var os, der havde banen, ikke? Det var vores græs, og det er de en kæmpe, kæmpe stor grund til, at vi igen kan svinge os op og efterlade så mange løb og så meget energi derude, det er, det hjælper rigtig, rigtig meget, så det er vi glade for, og glade for den kæmpe støtte, der er rundt omkring hjemme i Danmark. Jeg har fået billeder fra de mest vanvittige steder rundt omkring i Danmark, hvor der har været opbakning, og det er vi utrolig glade for. Og så må vi håbe, at Boris Johnson han vågner op og giver indgang til en masse tusind danske fans. Men ellers så bærer vi det med ind på banen, uanset hvad, så ved vi, hvad der er af opbakning. Så jeg håber bare, der er en masse, der får lov, men lad os se. Tak, Søren. Vi tager det sidste 2-3 spørgsmål. Anders Bo fra Bold.dk. Hej, Kasper. Tillykke med sejren. Som Delaney, han siger, det ikke var ham, der skulle have ramt bolden på 1-0-målet. Det så ellers sådan meget indøvet ud, og lige noget, der virkelig sådan faldt i hak. Kan du ikke prøve at sætte på ord på detaljen? Nej, altså det vil sige, det er, at det er virkelig noget, vi har arbejdet rigtig meget med. Vi har ekstra folk med, og Morten og Mads, der har arbejdet sindssygt godt med det. Vi har været så tæt på. Delaney har faktisk været fri et par gange også om på bagerste. Og sådan. Men jeg vil ikke gå så meget i detaljer med det, andet end at det er noget, vi kigger godt på og arbejder rigtig detaljeret med. Og nogle gange så er det sådan, når man skal sætte en blok, eller når man er med i nogle ting, jamen, så spænder man bagefter, og så kan det være, at man bliver fri. Jeg synes, vi har eksekveret nogle rigtig gode dødbolde. Det har været rigtig tæt på nogle gange, og det var simpelthen så fedt, at det lykkedes i dag. Vi vidste, at det er en af deres helt store forser. Jeg tror, jeg læste, at i 20 kampe i træk har de kommet til mindst 100% chance på deres dødbolde, og de satsede på, at det var et af deres våben, og derfor så er det fantastisk, at vi starter det med at score sådan en kasse. Så det er super fedt. Det kan være med til at åbne tingene. Vi tager endnu et spørgsmål fra Steffen fra BC. Steffen, værsgo. Der var mange følelser selvfølgelig ved slutfløjt. Vi så blandt andet Højbjerg, som brød hulkende sammen i sekunderne efter kampen. Hvad skete der, og hvad siger I til ham? Og Hjulmand, du har en lang samtale med Simon Kjær. I går hen over banen og snakker sådan meget stille og roligt, ser det ud til. Hvad snakker I om der? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, vi snakker lidt om, at sådan de næste, altså igen, hvordan vi, hvor stolte vi er, og hvor godt vi har gjort det, og sådan måske, nu kan jeg huske, at vi snakker lidt om, hvad det går på herfra, ikke? Hvordan vi får samlet op på det, og hvor fokuseret vi skal være på det næste, og hvor sulten stadigvæk er stor og sådan noget, ikke? Så bare lige sludre lidt om det, tror jeg nok. Det er ikke sikkert, at du husker rigtigt. Og Højbjerg, Delaney, hvordan oplevede du ham og måske dine andre medspillere, hvis der var andre, der var sådan berørte følelsesmæssigt? Nej, jeg løb hen til Pierre som den første. Han lignede, at jeg havde brug for en krammer. Og det var hårdt i dag for os, og jeg tror egentlig bare, det var et udtryk for det her. Altså, hvad vi har været igennem, mange følelser. Og jeg tror lige, det billede der er perfekt afbildning af, hvordan vi har det. Altså, at det er... Det er lidt surrealistisk at stå her ovenpå på, hvad vi har været igennem, og kampen var vanvittig hård. Altså, jeg havde ondt af alle indskifter, fordi det er ikke en sjov kamp at komme ind i. Ment som, at det kræver en kæmpe indsats, og så blev der sgu bare uddelt krammer og god energi. Så det var, hvad han fik. Tak, Steffen. Vi tager Patrick fra TV2, som den næstsidste. Værsgo, Patrick. Jamen, jeg vil bare høre, om I har
hørt noget fra Christian Eriksen, og om I så fald vil dele det med os? Jeg har ikke haft tid. Jeg har ikke slet ikke rigtig været på min telefon eller noget som helst, men det jeg kan sige, det er, at jeg tænker på Christian hele tiden. Og jeg tænkte på ham, da kampen var undervejs, da kampen var færdig. Ja, det jeg må sige, jeg tænker rigtig meget på, at han måtte gerne have været her og havde løbet rundt derinde. Han er stadigvæk en kæmpe, kæmpe stor del af det her hold. Og han er en stor del af, at vi skal til Wembley. Det her, sådan et hold bliver jo ikke bare lige bygget hen over en nat. Det er noget, der skete over længere tid. Christian har været en kæmpe, kæmpe stor del af den opbygning, af det, som vi ser foldet ud nu her til EM. Så jeg tænker på Christian hele tiden. Vil ønske, han var her, og sender en stor, stor hilsen til ham, og har en stor andel af sådan et resultat her. Thomas, er du noget at tilføje her? Jeg tror, Christian skrev noget ind i gruppen her efter kampen. Altså, han var stolt af os. Og ja, selvfølgelig. Altså, Christian har altid været en vanvittig vigtig del af det her hold, og det er han stadig. Vores bedste spiller gennem mange år, og vi spiller også med ham på brystet. Han burde være en del af det her. Det er stadig noget, vi kæmper lidt med. Men at gøre ham stolt, det gør mig glad, og det gør de andre glade. Tak til Patrick. Emmanuel from L'Equipe for the last question. Emmanuel? And your team has an offensive style, and you feel your players are tired after 5 games, and maybe Thomas can give his personal feeling. Yes, we go full out every game. We're tired after every game, but I think, you know, the good thing about playing a lot of games is that you get in a rotation where it's all about match day minus one, match day plus one. You're in a little bell in around your head, and we're not tired. Not tomorrow, not the day after that. Today we can be tired, but no, we have a long way to go, and it's in every game. I think we have shown that as the game evolves, we are strong, and we'll bring that attitude into the next round again, and have a great belief in that. As the game develops, time will be on our side. Yeah, I think we want to attack. So after this match, I think Italy has just attacked a little bit more than us. But from there, we're second. We have a style of play where we like the intensity and we want to go forward and also defend very quickly and aggressive. And we use a lot of players. We switch. We use the 5 subs in our games to keep the intensity high. I think we lacked some of that intensity today. Obviously, we could see that we were matched. Czech Republic did a great job, and we suffered at the end. But what a great way to suffer and defend to the last end. I'm very proud the way we want to play football, and we try to attack and always score the next goal. And that's the aim. Vi har fået et enkelt spørgsmål her til sidst. Det er Anders Sten fra Tipsbladet, der får lov til at afslutte pressemødet. Værsgo, Anders. Ja, tak for det. Den går I lige ud til... kan I høre mig? Ja. Ja, godt. Den går I lige ud til dig, Højer, fordi jeg kunne forstå på Anders Sten, at det var dig, jeg skulle spørge til det. Der var en dansk fan, der fik frataget et regnbueflag før kampen. Han sagde, at det var dig, der udtalte sig i den forbindelse. Så vil jeg selvfølgelig bare lige høre, hvad jeres debutsyn var på, at der var en fan, der fik frataget sit regnbueflag. Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at sige, at jeg ikke kender sagen til fulde. Det er også, hvad jeg har hørt. Jeg har ikke hørt den præcise udlægning af, hvad der er foregået. Så jeg vil helst vente til, at jeg lige får de informationer, og så må vi lige tage den på telefonen, Anders. Alright. Jeg har nogle informationer fra UEFA, så vi kan sagtens ringe ved kort efter her. Lad os gøre det. Det er godt. Tak. Tusind tak for i aften, og god arbejdsløst. Vi ses på Wembley. Godt. Thomas. Yes,
din signatur som start of the match. Det skal du huske din fin kvæl. Tak. Kan du turn it off? Thank you guys. Thank you. I'll just leave it here. Yeah. All right. Thank you. Thank you very much. Yeah.